Det lyder så INGOLF. Hvad med, at vi synger en sang? Æg, mand. Hvorfor skal vi altid synge, bare fordi det er tegnefilm? Ej, men det er bare, fordi du ikke selv er god til at synge. Så prøv lige at høre. Ja. Ej, hvor lød det. Ej, hvor lød det. Det er så on point. Prøv lige gør det igen. Det kan jeg ikke. Det går fucking ondt. Sidste gang. Oh my god, man. Det er bare det, man skal bruge til et intro eller et eller andet. Man bare kører og disturbe det bare rundt. Hvad er det sang her? Jeg skal lige have det sådan instrumental music på, så lægger jeg det op i morgen. Så lægger jeg det bare på YouTube. Det kommer bare der. Nå, det er den, ja. Og så kommer der sådan noget. Prøv at sige det der nu. Hvad? Prøv at sige det der. Prøv at sige det nu. Nej. Det går fucking ondt, mand. Jeg kan ikke. Det går alt for ondt. Det er helt vildt. Så gå ud og tage noget drik eller sådan noget. Så hvad du kan igen. Det er så fedt, så hvis jeg finder sådan instrumentet, så kan jeg bare lige lægge det der op på med en gang. Ej, Cirkeline. Jeg tror, din stemme er for hæst nu, tror jeg. Nej! Ja, det er den ikke. Ej, Cirkeline. Åh, det gør ondt, mand! Åh, det gør ondt, mand! Kan du bare sådan... Så er det bare ens balls, de drummer. De rammer bare gulvet, ens balls der. Gør fucking ondt, mand! Så skal vi. Det skal vi.